Jeg hedder Pernille Bévort. Jeg er saxofonist, komponist, kapelmester. Og jeg har lige været i studiet med min septet, som hedder Radio Bévort. BLIK, det er en ballade, som er sådan meget rolig. Og den hedder BLIK, fordi at den blev uropført oppe på et bibliotek oppe i Græsted, som hedder BLIK. Hver akkord er ligesom bare en farve. Man bevæger sig igennem forskellige farver. De blev så rørte, da vi spillede den første gang. Lige der havde de kæmpet nogle kampe med nedskæringer og alt muligt. Og sådan noget. Så kom jeg der med et nummer for ligesom at hylde dem.